Det kommer an på, hvis bare han river ind i, så er der ikke noget. Det kommer an på, om barnet han river. Hvis han river noget ned, så er der ikke nogen frikose. Det skal være fejlfri. Det er da ikke sikkert. Det er da ikke sikkert. Hvorfor man giver luft alle benene? Ui, det var fandme tæt på. Ui. Ui, hvor fandme flot. Yes, så vildt nok. Jeg blev til en flot